endelig hjemme. Hej mor og far, jeg er hjemme. Hej Anton. Vi er taget på Mortens aften uden dig. Vi elsker dig ikke rigtigt, så nu får du lov at være alene hjemme. Der er måske en pappizza i fryseren, ellers må du sulte. Ingen hilsner fra mor og far. Nå. Og så sagde jeg, din mor. I dag scorede Arsenal et mål mod... Madshowet. Morgens aftenspecial. Hej og velkommen til Madshowet. Morgens aften er disse. I dag skal vi lave alt. Eller gå, som også nogen andre laver. Men i dag laver vi alt. Så noget af det, man skal bruge til at have alt, det er svisker. Det er rigtig rart, hvis nogen bruger svisker. Og derfor skal man så lige røre rundt i det sådan i nogle minutter. Men nu er jeg kok, så jeg har snydt lidt, så jeg har røget rundt i det. Det her, det kan vi bare lade stå. Videre til det næste. Noget af det, der er også meget vigtigt i den anden steg, det er jo selvfølgelig at. Så jeg tager ud på jagt for at kunne finde en anden selv. Kom så. Så når du har lagt vandet ind i ovnen, så skal du vente 10 timer, og så er den færdig. Det var alt for madshowet den her gang. Vi ses næste gang, hvor vi skal lave TV. Hold da fast, der er der mange.